Ja, Anker Lauritsen fra Givand, han snakker godt nok om mig om den plade der, at nu forstår jeg, hvad det er, at han mener, fordi jeg fattede ikke helt, Luften kommer ind her, ja, ikke? Ind, og så går den ned, og så går den bagom, og så hiver den luften ind igen. Men her, der tvinger du luften den her vej ind. Ja. Det der pres, det skal man lægge under vores. Gamle biler ude i kanten. Yes. Men hvad er det sådan noget, der hedder? Det ved jeg jo ikke. Nej. Så hvad skal man skrive så, ikke? Plastikdims. Ja, det her, der er også en plastikdims, så den ved jeg ikke helt præcis, hvor sidder her. Jeg ved ikke, hvad det her er. Nej. Du kan godt se, at du opgiver.
til den næste, der var to stemmer. Og op til nummer 1 var der én stemme. Så det er ydermøgen til. Anden plads. Så skal vi have Lennart heroppe også. Han skal nemlig starte med at af med pokalen til mig. Det er det. Fordi vi har nemlig sådan en familieaftale hjemme hos os. Det er, vi skal stemme på hinanden, så førstepladsen. Ikke går, Anders? Jo. Han skal vente til næste år. Det har jeg lavet en aftale med ham om. Men det er pisse irriterende, når der er demokrati i det her land. Så Lennart, du får lov til at aflevere til Anders. Thank you.